ting. Den er bag ham, hvor det sådan smiler stygt. Nå, Shinigami. Jamen, jeg aner ikke lige, altså jeg kender Death Note, men jeg ved bare, at det er sådan et eller andet overnaturligt ondt. Ja, det er en Death God. Det er dem, der ejer. Ja, det er bare dem, der vogter og sagde det set, de ikke. Inden vi starter elevatoren, så kan jeg lige stemme mig et hjørne, så jeg kan passe på, mens jeg går op, så det. Skal du skige? Nej, sjovt, ikke bare tease. Ja, det der for noget faragtigt, Daniel. Jeg har lyst til at trække min guns. Okay, jeg stemmer lige bag jer nu, så vi vil tage det. Det der var dumt. And don't touch my body. Tag mig så teabag! De smager godt. De smager kugler. You don't say. Det smager romkugler. Ej, han døde med rom. Romkugler. Det er mine trøfler. Tror jeg helt. Jeg kan godt lide med det, så der hvor han bliver ved at nævne alle mulige specielle begreber for hans boller. Ja, det er stygt. Jeg er kraftedeme. Han er god. Ah, det show, det var fantastisk. Ja, det var fedt. Kraftedeme godt. Kæft hvor han sjov. Jeg står i det køkken alle rum. Isn't this what lives are all about? Do it. No. Jo. Nå, jeg må ikke take down der. For en behåret, skægget baby med tatoveringer og molotov-karakterer med en shotgun. Dagel. Der må jeg så sige, sågeskrin, de lyder æderpark med mærkelige. Jeg er lidt af lange. Den der er underlig. Der var den. We got me. Men jeg må så sige, Resident Evil 4 var fint. Jo. Til gengæld så undrer det mig, hvorfor alle spil skal være co-op nu. Nu er de. Det er fordi, at spilbranchen, de begynder... Det tager... Det er for meget at forlange et spil, der kun har et singleplayer-spil, og så stadig betale fuld pris for det. Det er simpelthen for ringe. Og det forstår jeg egentlig også godt. Men stadigvæk, der er nogle spil, der bare er ment til singleplayer. Nå, men jeg tænker på, at man bare vil lave ren co-op. Altså, jeg har ikke noget mod, der er singleplayer og co-op til dem, der ønsker. Men ren co-op, det gider jeg ikke. Nej, det er jeg enig med. Altså, jeg er enig i ideen med, at der skal være begge dele muligheder. Fordi spil går meget hurtigt i stå. Hvis du har genført den single, og der ikke er en meget, hvad kalder man det? Holdbarhed i den. Ja. Men derfor kan jeg kunne forstå ideen med Army of Two, det kom ud det første point til alle. Jeg vil ikke have det næste, fordi det er IG-produkt. Det vil jeg sgu ikke. Jeg nægter de røvhuller. Så er jo selv glemte jeg, at du skal købe Origin, og så skal du betale 60 euro. For elendigt. Thoren var da genialt. Nu skal du holde. Skal jeg bare starte? Jeg kan måske dræbe en Dagens happy little boy, aren't he? Take. Altså, det lyder som Wheatley. No. What are you doing there? It's on the door. Oh, Wheatley. Alarm! Everybody loves Wheatley. Jeg skal bare noget hed. For helvede. Hold da kæft med det. Jeg skal simpelthen det. Hvad skal bare hedde? Hvad skal bare hedde? Det er allerede taget, så tag Bruce. Ring kæmpe! Hvad skal bare hedde? Hvad skal bare hedde Stefano? Hvad skal bare hedde? One for it, bitches! Det tænker jeg faktisk at se på der. For helvede! Ja. Det virker...
Det var godt lige så rammer du mig sekundet efter, men what the fuck. Væk. Solo strike, bitches! Get yours in. Godt der var. Danmark. Army friends, it's goddamn it. What the fuck? Hvad var det, skubbede sin mikrofon over? Damn. Ja, hjælp! Damn. Anders, tak for det moment. Damn. Hvis jeg nogensinde havde en, der hed Maria i min klasse, så ville jeg simpelthen udtale hende sådan. Hej, Marie. Godmorgen. Hej, Marie! Go stop. Det ville være sjovt bare for at fuck med dem. Prosit. Somebody's been on crack. And it ain't me. Everybody smoke. Danmark. Det er lige efter medkits her, de plejer at gemme sig. Det plejer at være inde i dem. Okay. Har du vist Anders den der med Star Wars også? Nej, Den bør du faktisk se, Anders. Den er faktisk også okay. endnu en YouTube. Der er sådan en, hvor... Ja, det er bare så åndssvagt på flere niveauer. Men på en fed måde. Jeg ved. Det var dejligt. That's what happens when you don't want your money. Helvede. Just min bedste gyserserie, det er Final Destination. Den er så dårlig. Det er så lort. Jeg synes faktisk Paranormal Activity er den bedste. Ja, det Ej, det er ikke engang, det er bare sådan nogle jumpscares, ikke Den er andet. dårlig. Det er ikke jumpscares. Det er ikke engang tæt på jumpscares. Jo. det er bare lort efter lort. Altså, de der skulle forestille at være jumpscares, de skræmte mig ikke. Det virkede mere som om, det var en anden, der spiste for meget stærk mad, og så begyndte at råbe. Og så er der far på brækket nakken. Der er far på brækket nakken. Det er simpelthen... Det så forkert ud. Scene nogensinde. Det så fucking forkert ud. Han hopper. Han hopper 30 meter i luften. Og det giver jo ingen mening. Det er bare sådan lige pludselig. Det har ingen pointe i historien, altså. Generelt behøver alt ikke at have en pointe, men det her, det er bare, altså... Det er der bare, fordi, altså... Det er Brusibons røv, man kan se den. Den eneste åndssvage død, der er i The Grudge, det er hende der sekretæren der. Altså i den amerikanske. Ja, det tror jeg, der hvor hun er i elevatoren, og så ser man det der lille barn komme tættere og tættere på elevatordøren. Ja. Den død der, Nå. den forstod jeg ikke. Det må jeg ærligt talt indrømme. Nej, men det der er det sjove ved Grudge, det er nemlig, at du ikke rigtig får lov at se, hvordan, altså... Det er et meget weird koncept i, at hun dræber dig gennem hendes eget had. Wow. Jamen, det forstår jeg godt. Det er bare hele den scene, de bygger op på. Først så ser man en dreng, der går hen mod et jeg synes, altså, hvad er det hun hedder, hende der er hovedrollen i etteren i Grudge? Hun dør jo også lidt festen i toren, men altså, det er stadigvæk fint nok. Og dør hun i toren? Ja. Hehehe. Det er ikke engang en major spoiler, for det sker ret hurtigt. Ja, okay. Det sker på hospitalet, du prøver at flække fra hende, hun står på taget, og så hører du der bagfra, og så tager hun fat i. Nej, jeg tror hun hopper ned for taget. Nej, hun falder ud fra taget bagefter, for at få det til at se ud, som om det er selvmord. Det er Grudge. Det er jo det, der sker i film. Jeg elsker det. Nej, i spillet. Black Baba, man. Black Baby. Jeg kan egentlig også godt lide konceptet i, at hun netop også har noget sorg over det, hun gør, fordi hun kan ikke lide det, men hun er bare, hvem hun er. Altså, hun hader et eller andet, fordi verden har været ond mod hende, eller sådan noget lignende, altså. Thank you. Yep, jeg er helt enig. Manden var trods alt en total nar mod hende, altså. Ja. Prosit! Det bedste er, at han stod i den japanske version. Fy for satan. Hvis du synes, hun er hård mod de andre i den amerikanske, altså her kan du virkelig mærke. Det er ikke kun en anelse personligt, det er mega personligt. Jeg kan godt lide det også, fordi jeg synes, hun er uhyggelig.
Ja, samme her. Og der er vist en tank foran. Nej. Og så synes jeg faktisk også, hun er dygtig, hende de bruger til Clutch. Hun ser sød ud. Har du set hende i virkeligheden? Hun er faktisk en pæn nuttet pige. Jamen det er det, jeg siger, hun ser sød ud. Ja. Det er bare sjovt at se hende, at hun lige pludselig kan forvandles til et totalt monster næsten, altså. Yep. Shit happens. Du kan ikke forvandles til et monster. Det kan jeg da sagtens. Hvorfor er du blevet smittet med troll-virus? Troll. Siden jeg mødte dig. Elite Trolls. Nej, jeg mener en troll i som en troll. Dova Chief. The Elder Troll. Troll ligesom et troll. Løb. Troll! Jeg kunne have... Shit. Hvem er det, der går i Jallarmok? Det var mig. Fuck off. Fucking piller. Jeg har taget den. Nej, fuck. Hold ned. Nej. Vi korps. I was taking a nap here. Blood everywhere. For helvede. No, give me a weapon. For jeg... Bill? Pis. No! Bill. No. Hør det går. Jeg må kigge i helt terrorist mode. Altså, der er nogle japanske film, der er rigtig fede, så er der bare nogen, der er skøret. Christoffer, det var der var skulle have kommet. Så som Battle Royale, de er fucking seje alligevel. Toren er røv. Ja, men etteren, det er... Toren, den er pisse elendig, men etteren er fed. Men det er også fordi, den er mere seriøs, hvor toren, den bliver bare fjollet på en Så dum hvis der så hovedpersonen, der også tager stemme til Light i Death Note. Nej. Ham der hovedpersonen i film i Battle Royale, det er ham der voice Det er i dreng voice-over til Light. Ja, i Death Note. Ham der er hovedpersonen. Altså dreng hovedkarakteren. Ja, den japanske version af. Ja. Go to Og the fortsat. Tror ikke, det er bare med til engelsk. Jeg elsker Så animes, hvor den rent faktisk er god på engelsk også. Jeg må sige, jeg kan godt lide de billeder, du har fundet også. På det punkt, når vi lige I'm finder et signing sted, a vi kan petition for pause. people who like Peter. May I have your name? Inden vi starter elevatoren, kan jeg nå på så lidt inden det. Jeg elsker simpelthen, altså det der, jeg ved ikke hvad fanden er, den der dæmon ghost